De musikalske indslag er efterhånden et solidt fasttømret tradition ved Aarhus Universitets årsfest. Det samme kan man sige om den pris, som vi uddeler til årets æresalumne. Nogle af de tidligere æresalumner er afbildet her bag mig på skærmen, og som I kan se, så er der tale om en eksklusiv klub af personer, som hver især har brugt deres fag og deres kundskaber til at gøre en ekstraordinær forskel for samfundet. De viser os, at viden har værdi, især når vi deler den og omsætter den til handling. For et øjeblik siden hørte vi Vocal Line synge en sang, der hedder True Love. Og netop kærlighed er det helt centrale tema i den seneste bog fra dette års æresalumne. Her tager hun os med på en rundtur til en række forskellige videnskabelige discipliner for at finde ud af, hvad de hver især har at sige om emnet. Med en kandidatgrad i biologi hælder hun ofte selv mod naturvidenskabelige forklaringsmodeller, men hun inddrager også den nyeste og væsentligste viden fra psykologi og kulturvidenskab, og så formidler hun den, så det både kan forstås og føles. Årets æresalumne bruger nemlig i høj grad også en personlig vinkel, når hun taler og skriver om videnskab. Om emnet er kærlighed, depression, teknologi eller noget helt fjerde, så bruger hun gerne sig selv i sin formidling. Derfor taler hun både til læsernes hjerner og deres hjerter. Men hendes respekt for videnskabens præmisser, og ikke mindst hendes egen faglige ballast, betyder, at hun altid opnår det rette blandingsforhold mellem følelser og fakta. For tag ikke fejl. Selvom hun skriver sig selv ind i mange af sine fortællinger om forskning, så er det faglige stof altid i centrum. Og hendes bog fra 2012, Mit smukke genom, bliver anset for at være blandt de allerbedste eksempler på nyere faglitteratur i Skandinavien. Som journalist og formidler bidrager hun til at give videnskaben et menneskeligt ansigt. Hun bygger bro mellem befolkning og forskning, og hun er en del af samfundets bolværk mod konspirationer og falske nyheder. Dermed indtager hun på smukkeste vis sin plads i forsvaret for det nysgerrige, vidende og funktionsdygtige demokrati. Mine damer og herrer, årets æresalumne på Aarhus Universitet 2023, cand.scient. I biologi og Ph.D. i neurobiologi, Lone Frank. Kære Lone, slut dig venlig stemmer. Udover hæderen, Lone, så får du også et mere fysisk bevis, som er den glasskål, som står her på bordet, som er lavet af Tobias Møhl. Og den får du simpelthen lov at tage med dig hjem. Ja. Men inden du gør det, så håber jeg, at du vil indtage talestolen og sige et par ord. Ja. Jeg vil starte med at sige, at jeg havde aldrig i mit liv forestillet mig, at jeg skulle stå på lige præcis denne her talerstol. Og det, at jeg gør det i dag, det synes jeg meget godt illustrerer en ting, nemlig at biologi kan føre til hvad som helst, bare man forlader det i tide. Men seriøst, så var det en meget stor ære for mig, det her. Og det var en ære, der kom ud af den blå luft. Jeg havde overhovedet ingen anelse om det. Det er, jeg vil gerne sige, en meget, meget varm tak til Aarhus Universitet. Det betyder meget for mig, det her. Ikke bare som en faglig anerkendelse, men også altså af flere grunde. Og en er sådan, helt personligt og privat, når jeg tænker over Aarhus Universitet. Så er det egentlig, den uddannelse, jeg fik her, det ophold, jeg havde her i de der normerede 5,5 år, som det var, det har været i virkeligheden altså grundlaget for hele mit videre liv. Det var en opvågning at komme hertil fra et gymnasium ude på landet. Og jeg vil sige, jeg oplevede lige præcis det, Rune han talte om,
og forvandle mig fra elev, der blev sagt til, nu skal I gøre sådan, nu skal I hvad det hedder, aflevere sådan, og hvad det hedder, så videre derudaf, til at komme herind og blive studerende. Og det var som en verden, der åbnede sig, simpelthen. Altså det var her, jeg opdagede selvfølgelig, at jamen, der er viden derude, man kan tilegne sig på egen hånd, man kan diskutere det med andre, der står fantastiske undervisere til rådighed. Det at være på fronten af noget viden, på fronten af, jamen, hvad vi overhovedet kan erkende og finde ud af, hvilke veje vi går, det var, kan man sige, åbningen til jamen, det, jeg har beskæftiget mig med resten af livet. Og jeg vil også sige, at den måde Aarhus Universitet, hvad skal man sige, dets ånd og den måde, det er på, har også spillet en stor rolle for det, fordi jeg kom her, og det var som i virkeligheden med den her campus-atmosfære, der er. Det var som at komme ind i sådan en inkubator. Altså, det var det her videns, den her lille vidensverden. Jeg var endda så heldig også at bo på et af parkkollegierne, så det var sådan en total immersion, kan man sige. Altså, man kunne vælte ud af sengen om morgenen, komme lidt for sent til den første forelæsning, og så kunne man tage til øvelser senere og lige gå hjem og sove lidt, og komme igen, og så kunne man gå i fredagsbar, vakle derfra, hjem igen, og sådan kunne man ellers fortsætte. Og jeg vil sige, det var den her opdagelse af, at man også er netop et selvstændigt menneske i verden, der styrer sit eget liv. Det var en meget, meget stor oplevelse, og det var en kæmpe... Jeg vil sige, i dag snakker man jo enormt meget om, at jamen, det er skræmmende at studere, og det er, man skal også have noget mere støtte, man skal ligesom... komme igennem det her på en måde, hvor alle mulige skal hjælpe en. Det bedste, man kan gøre, det er at lave et miljø, hvor man simpelthen selv opdager, at jamen, man kan selv, selvfølgelig med andres hjælp, men man kan udmærket selv. Jeg vil sige, en anden grund til, det også betyder meget for mig at få den her pris, det er selvfølgelig, at det er en anerkendelse til det, jeg har brugt mit liv på. Og det er jo egentlig, kan man sige, jeg er jo en frafalden på den måde, at jeg fik jo en forskeruddannelse. Og jeg skulle jo have været forsker. Det havde jeg forestillet mig. Jeg skulle være hjerneforsker. Jeg skulle ud og udrette ting. Og så er det, jeg tager min PhD og sidder der i USA og slår frygtelig mange rotter ihjel. Og kommer altså til at føle det her, den her gerning som en lille smule, hvad skal man sige, indskrænket, men finder til gengæld ud af, jamen hov, det jeg virkelig interesserer mig for, det er jo det her med, hvad videnskaben og forskningen, al den viden, der kommer ud af det, vi går og laver, hvad den betyder. Altså, hvad betyder den i vores liv? Som også Brian antydede, det er jo det, jeg ofte tager udgangspunkt i, når jeg laver noget. Men hvad betyder det for vores liv og for vores måde at tænke over, jamen verden og hvordan den hænger sammen, men også os selv, vores plads i den. Og mange siger jo det her til mig, jamen du er en sådan glimrende formidler, og så tænker jeg altid, ej, nej, vil du godt lade være med at sige formidler? Fordi formidling er for mig sådan noget med, altså det er lidt kommunikationsarbejde. Man skal sælge noget til nogen, man skal forklare det og sige, det er sådan her, man gør det, det er sådan her, de har fundet ud af. Det handler om for mig i min beskæftigelse, det er, altså det her med at tænke over viden, tænke over forskningen, dens mekanik, hvad der kommer ud af det. Og så hvis vi prøver at sætte det ind i nogle sammenhænge, og i virkeligheden dermed forhåbentlig altså ikke bare give mennesker, der ikke er i universitetsmiljøet, en viden, men også give dem et engagement. Altså ligesom fornemme det der med, jamen hvis jeg skal svare på nogle ting i nogle spørgsmål i mit eget liv, så er det blandt andet viden fra de her universiteter, jeg skal bruge til det. Og det er jo altså også kommet ud af at være her, og jeg vil sige, jeg synes, det er fantastisk, at et fantastisk signal, at I giver mig den her pris, fordi det her med at tænke over forskning, at se sammenhængende, udvide vores måde at se på verden og os selv og hinanden på, det er utrolig vigtigt, ligesom forskningen i sig selv og bedrivelsen af videnskab er. Og så bringer det mig også til, at jeg i virkeligheden
her til sidst vil sige noget af det samme, som Birgitte Navntofte faktisk tog fat i, at jeg så havde tænkt, findes også? Det var jo det, jeg skulle have sagt. Men nu kommer det så igen, fordi det kan altså godt tåle at blive gentaget. Det, der ligger i universiteter og i hvad skal man sige, de inkubatorer og de verdener, som de her universiteter er, det, altså der sættes hele tiden mange krav til, hvad de skal levere. Altså det er sådan, man ser det ligesom, altså det er jo et hjul i samfundsmaskinen. Der skal komme nogle kandidater ud. De skal så pludselig enten drejes i en retning på grund af erhvervslivet, eller drejes i en anden retning, eller de skal have færre år, eller flere år, eller hvordan det nu er. Og vi kan ofte i debatten komme til at tænke over universiteterne som sådan nogle, altså nogle vidensfabrikker og nogle kandidatfabrikker. Men altså det største og mest centrale krav til universiteterne udefra, det bør jo være, at de er altså tænketanke i den egentlige forstand af det ord. Altså det er her, at frie tanker skal kunne trives, skal kunne dyrkes, skal kunne udveksles og diskuteres. Og at der selvfølgelig også skal kunne forskes i alt, hvad mennesker kan forestille sig at forske i. Så når der bliver sagt det her med, jamen folk kan være en lille smule nervøse for at udtale sig, og de kan også være nervøse for, jamen skal vi egentlig gå ind i den her slags forskning, fordi den er måske ikke helt så vel apprecieret i disse dage og tider, så er det farligt. Altså det er ekstremt vigtigt, at samfund, som jo hele tiden forandrer syn på, hvad man må, hvad man ikke må, hvordan man må ytre sig, hvad man ikke må gøre osv., at de samfund har nogle steder, hvor der kan tænkes frit. Og jeg kan ikke sige andet end, at man kan ikke forlade sig på som universitet, at der vil komme nogen fra politisk hold og sige, ja, nu skal I bare forholde jer fuldstændig frit til alt. Det må også komme nedefra. Det må også være jer, som går her til daglig, og som laver alle de fantastiske ting, der kommer ud af det her universitet. Det er selvfølgelig i jeres hoveder, det begynder det her med, ja, vi må insistere på vores frihed. Vi må insistere på, at her kan man sige alt, og her kan man tale om alt, ligegyldigt hvad samfundsvindene lige i øjeblikket, hvor de blæser hen af. Og med det, der tror jeg egentlig bare, at igen, jeg vil sige en meget, meget stor og dybfølt tak for den her meget store ære. Og så vil jeg sige, at jeg tilhører jo en generation, der kommer til at arbejde, til de bliver båret ud. Og så jeg skal tilbage til min pind, og der glæder jeg mig utrolig meget til at blive ved med at tænke over, formulere mig om, og interviewe jer om, hvad I går og laver, hvad I tænker, hvad I frembringer. Så på forhånd tak til alle jer.